Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom ind som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For tre dager siden prøvede en liten britisk kommandotropp at udføre et raid ved hjælp af en tekniker her. Angrebet lyktes ikke. De blev dræbt og vi fanget. Dem. Vi ved, at nogen er derude. Bare fortæl mig, hvem det er. Det finns utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løjtnant. Men det du bør bekymre dig for, det finns ikke derude. Du har ikke været der så længe, har du? Vet du hvad dette anlæg gør? Hvad det producerer? Jeg trænger ikke bry mig om slike detaljer. Jeg trænger at vite om der er flere soldater derude. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dig at snakke med mig. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Finner forut.
schlechtes Gefühl, als ich meine paar Flaschen einsteckte. Ah, der Ernste war nur wieder. Warum passiert das immer wieder? Fing an! Warum sprichst du nicht an, verdammt? Större än jag trodde. Ich hab was gesehen! Da drüben! Nee.
Må være her i nærheten. Det livet ditt. Det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig!
kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig, vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det. Hey, risk. Hey, I don't think they're ready for this shit.